Vi siger bare til. Ja, den er i gang. Okay. Velkommen til pressemødet. Som økonomiminister er det mit ansvar at fremlægge den økonomiske redegørelse for 2014. Og vi har i ministeriet udvalgt nogle nøgletal, som vi vil lægge fokus på. Og hvis vi fokuserer på det bruttonationale produkt, altså BNP'en, så i sidste år, i år 2013, der var den på minus 0,5%, men her for år 2014, der er den steget til 0,7%, altså det vil sige, at den stiger landet, hvilket er godt for landets produktivitet. En anden ting er den arbejdsstyrken. I år 2013 var arbejdsstyrken per 1000 person 2.889, hvor ud af dem er 153 arbejdsløse. Dette tal er faldet til 135 arbejdsløse i 2014, og det er altså godt for landets også vækst og produktivitet, da vi får færre og færre arbejdsløse. I forhold til den offentlige saldo, som er målt i procent af BNP, der havde vi et rigtig skidt år i år 2013, hvor den offentlige saldo var i minus 1,1%. Altså det vil sige, at vi har altså brugt flere penge, end vi egentlig har. Det her tal er så steget i år 2014 til 1,8%. Men som prognose viser, så vil det her tal falde igen enormt, fordi vi bruger flere penge, end vi egentlig har. Og det ved vi som regering, at vi skal gøre noget ved. Betalingsbalancen er minus 7,1% for året. Det vil sige, at vi eksporterer mere, end vi importerer. Og det er faktisk godt for vores land. Og det her tal det falder langsomt, og det viser også, at det går den rigtige vej. I forhold til forbrugerprisindekset, så er den gået fra 0,6% i år 2014 til at være til at kunne forudsiges til at være 0,8% i 2015. Og det tegner godt for den lave inflation, fordi vi er interesserede i at vedligeholde vores valutaværdi, så vi forbliver interessant for andre lande at handle med og arbejde sammen med, så vi kan se frem til mere eksport og import med udlandet. Ja, det var sådan set de udvalgte nøgletal. Nogle spørgsmål? Ja, jeg har et spørgsmål. Hvad betyder det for den danske stat, at BNP'et det er steget? Det betyder, at produktiviteten stiger, og derved så bliver Danmark også et rigere land, og det gør også, at der kommer flere penge i omløb, så at den offentlige saldo heller ikke forbliver i minus. Ja. Jeg har også et spørgsmål. Hvad har I tænkt jer at gøre ved, at den offentlige saldo er i minus? Vi vil have mere fokus på bæredygtig økonomi, og vi vil også skabe flere arbejdspladser. Det gør både, at vi får flere penge i kassen, men også, at vi mindsker arbejdsløsheden i Danmark, hvilket også er godt for væksten.